Nå, Asia, min kære datter. Ud af han køretime igen. Hun skal snart til teoriprøve. Vi kører til højre her. Vi skal prøve lidt forskelligt i dag, Asia. God orientering, lidt sammenflætning, små latterlige rundkørsler, motorvej, højre vigepligt, vognbaneskift. Jamen, sådan lidt af det hele. Vi skal prøve den helt store rundkørsel. Vi skal også prøve de små latterlige små rundkørsler. Og de der små rundkørsler, jeg siger, det er faktisk sværest at køre rundt i. Ja. Det skulle man ikke tro. Men der er mange, der kører bare over dem, for det ligner så et lille vejbump. Men det er faktisk en rundkørsel. Så den skal du ud af er vej nummer 2. Den kommer her faktisk lige om lidt. Og når du skal ud af den rundkørsel, vej nummer 2, hvilke gear vil du have? Ja, prøv at se, du kan se, at den anden bil vil køre bare lige over. Hvordan vil du, hvilke gear vil du tage den i? Jeg tænker, at jeg tager den i første. Ja tak, nemlig lige præcis. Yes. Hele vejen rundt, uden at køre over spærlinjen i midten. Ja. Sådan. Spejl, skulder. Kig, klik. Sådan. Og accelerer. Nyd lidt. Og så er vi derude igen. Godt. Det næste vi skal nu her, det er, at vi skal op i et kryds, hvor det er et lidt specielt kryds. For det første er der hightender noget tidligere, end hvor du egentlig kan holde og se noget. Så der skal du ikke lige måske stoppe hightenderne, og det skal du ikke. Altså, nu kan jeg lige hjælpe dig her. Der er nemlig brosten. Sørg for at få hele bilen op på brostenene. Og hvor skal vi hen her? Ja, vi skal nemlig til højre. Helt op. Og prøv at se her, nu er du nødt til at stoppe her. Sådan. Kan du se noget til venstre? Nej, der er ikke noget at se, så derfor skal vi ud i den lomme, der er her. Kan du se den lomme der? Ja. Hvis du holder det ude, så har du fået overstået cyklerne, som vil køre bagom dig, og du kan se meget bedre til venstre. Prøv at blinke igen. Den gik lige ud. Ud og holde ved siden af kantstenen, også selvom der kommer biler. Det er lige meget. Bare du er sikker på, at der kommer nogle cykler. Og så skal du komme helt ned fra cykelstien. Vi leger lige, at der kommer biler. Eller der kommer biler. Prøv lige at en person drejer for tidligt. Prøv lige at køre længere frem. Der. Kan du se cykelstien bagved dig nu? Den kører bagom dig. Og i det tilfælde nu, der kan du se meget bedre, om der kommer nogle biler, ved enig? Ja. Så prøver vi at køre igen. Kom bare. Ja, det er smukt. Måske husk din anden orientering. Ja. Og når I holder stille ved hightender, venner. Når I kommer kørende og skal svinge uden at holde stille, så er I rigtig gode til at kigge efter cykler. Når I har hightenderne foran jer, og I skal lave et højere sving fra første gear, så har I det med at glemme jeres anden orientering. Så sørg lige for kig. Og så fortsat højre sving. Vi skal prøve at lave nogle forskellige højre sving, Astia. En af de meget risikable højre sving, det er en af de højre sving, hvor du kommer kørende på en vej som her, og så skal du trække ind i en højre svingsbane. Og det der er ved den højre svingsbane, det er, at der skal du sammenflette med cykelisterne. Det vil sige, cykelstien på højre side af os nu, den munder ud i din højre svingsbane. Det vil sige, når du skal trække ind i højre svingsbane, så skal du være ekstra opmærksom på cykler. Fordi de kører bare, de hjerner bare derudad. Ja. De følger også til deres veje jo. Så at sammenflætte med en bil, det er én ting. At sammenflætte med cykler, der skal man sagtens være påpasselig og læse, om du skal ind foran eller ind bag cyklerne, hvis de er på siden af os. Mm-hmm. Så der må du tage situationen an, når du skal til køreprøve og finde ud af, er der cykler, så læser du, hvad der er cykler på vejen frem mod lyskrydset. Og så bedømmer du deres hastighed, og så bedømmer du, om du kan nå det, den afstand, du har til lyskrydset, om du kan nå at køre ind foran dem, eller om du skal ind bagved dem. Okay? Ja. Og hvis du tænker, jeg ved ikke, om jeg kan nå det. Hvis du bare tænker den tanke der, ind bagved dem. Ja. Ellers er det, du ved med sikkerhed, du kan gøre det. Vi skal til højre her ved det lyskrydset, okay? Yes, og der har ikke været nogen cykler på vejen. Lige nu, perfekt, det der til cykler. Vi kigger lige, om der er nogen cykler, og det er der egentlig ikke som sådan. Godt. Vi kigger i god tid, så er du aldrig overrasket, og så flytter du blikket over i fodgængerfeltet, for at se, om der er nogen derovre. Sådan der. Og så fanger du de andre biler. Kom, go, bum, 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 ja tak. Yes. Godt. Okay, kan du være sød, Asia, og repetere, hvordan man skal køre over en jernbaneoverskæring? Når man skal hen mod en jernbaneoverskæring, så skal man selvfølgelig sætte farten ned. Ja. Til mellem 20 og 25 km i timen. Ja, tak. Og så skal man kigge til begge sider, man kører over. Mhm, rigtigt. Nå, Asia, vi skal også prøve de store rundkørsler. Nu prøver vi den mindste, der findes.
nu skal vi prøve de her, hvor det er tosporede rundkørsler. Ja. De helt store rundkørsler. Fra teorien af, lad os lige prøve at repetere, når du skulle have første vej, der er to vognbaner, hvilken en vil du placere dig i? Yderst længst til højre. Yes, første vognbane. Hvem er vej nummer to? Også yderst, og vej nummer tre. Også yderst, og vej nummer fire. Der vil jeg nok lægge mig inderst. Så vil man lægge sig inderst, og vej nummer fem også inderst. Er vi enige? Lad os nu lege, at du skulle ud af vej nummer fire i rundkørsel, så vil du lægge dig inderst. Hvornår vil du begynde at trække ud i højre vognbane? Du ligger i venstre, hvornår vil du trække til højre? Er det ikke to veje før? To veje før, der trækker du ud. Er vi enige? Ja. En vej før, der gør du hvad? Blinker. Så blinker vi. Og fjerde, anden orientering er ud. Okay? Men loven for rundkørsel er derude. Der siger loven, den første vej skal I placere til højre. Den sidste vej skal I placere til venstre. 2, 3 og 4, der må I faktisk selv vælge den, der er mest hensigtsmæssig i forhold til jeres fortsat kørsel. Så hvis I har lyst til at ligge jer i højre vognbane hele vejen rundt til vej nummer 4, så må I faktisk gerne det, fordi det ikke er den sidste vej. Første vej til højre, sidste vej, vi skal lægge os til venstre. Nu kommer der stor rundkørsel, lad os lige prøve at kigge på det en gang. Du kan jo se allerede nu, hvor mange vognbaner er der her. Du har jo en lige nu. Den bliver til to. Vi skal ud af vej nummer 4. Lad os bare gøre det svært. Med det samme, så skal du skifte om vognbane. Det er fuldstændig korrekt, det du laver der, Bobber. Sådan der. Vej nummer 4. Du ligger den rigtige vognbane nu. Og så hvis du ligger der venstre vognbane her, så skal du selvfølgelig også lægge dig venstre ind i rundkørsel. Det giver jo selvfølgelig mening. Hvis I ligger i højre, så er det selvfølgelig direkte dumpet. Find det rigtige gear videre teksten. Der er frit. Godt. Læs trafikken fra venstre, mens du kører frem mod højtalerne. Og vi kører derudad. Kom. Tæl vejene højt for mig. 1. Godt. Mere fart på. Kom. Jo hurtigere, jo nemmere er det at køre rundt i det store her. Den der tæller den med. Det er indkørsel forbudt. Den der, det er nummer 2. Ja. Ja, det er smukt det her. Du må gerne blinke, men du bare sluk for den igen. Hvad nummer er det? 3. Ja, det er så smukt det der. Motorvej. Yes, så tager vi motorvejen. Let's go! Lige rundkørsel til motorvej. Allerede nu kan jeg se, at der er masser af biler på motorvejen. Vi smækker til den alligevel. Godt, Baba. Sådan. Ja. Den anden vej. Sådan. Og mere. Ja, jeg ved ikke, om det skal give mere fart, men ham der foran, der skal du så hen til. Er der frit bagude? Godt. Bare hold farten så op til den lille Clio der. Sådan. Nu lavede du anden omtænk lige før. Du kan også godt igen lige nu køre ind. Ja. Smukt. Den store rundkørsel, der skal du ud af vej nummer 4, den sidste vej. Vej nummer 4 og den sidste vej. Når du hører ordet sidste, så har du ikke noget valg med placeringen. Du skal ligge der, hvor siger du? I den inderste. I den inderste, ja tak. Bum, bum, bum. Ja, det er smukt. Prøv at se der. Din gear, det spiller. Fin hastighed. Og så er du inde med det samme. Godt, Astia. Få det forberedt. Hele din kørsel, så du er et skridt foran. Der var en, nemlig. Kom op i fart. Jeg vil gerne have dig til at køre 50 i de to små rundkørsler. Det er to. Og det er jo hovedvej nummer 4, jo. Nemlig. Hov, siger min datter så. Altid. To veje før. Bum. Kom ud og sikre dig. Nej, det er det tre. Hvad, skal jeg ud her? Ja. Sådan der. Jeg havde heller ikke noget valg. Jeg var lige så bange med den. Det er jo langt fra alle vejkryds, der er ens, siger. Eller rundkørsler for den sags skyld. Så nu prøver jeg lige at tage dig et sted hen, som jeg ikke er sikker på, at vi har været forbi før. For at se, hvor dit fokus det er henne. Ja. Yes. Lad os køre til højre her. Ja, det er okay, når du kører 70, så må gøre man det endnu tydeligere, fordi folk lige kører også stærkt bagved os. Ind til linjen stadig, altid. Fordi hvis den bliver rød, altså, og du skal stoppe for rødt, så har du placeret dig rigtigt til køreprøven. Ja. Ikke bare tro, der er grønt hele tiden, så derfor kan jeg godt åbne op for cykler. Skal jeg bare holde den i anden gear her, eller skal jeg... Ja, nu kan du se, at der er en rundkørsel inden for kort afstand, så er det fint bare at blive i anden. Vej nummer 2 i rundkørselen. Vej nummer 2.
til at stoppe helt ned først, når den dommer og cykler. Sådan der. Det er det, jeg har til at se. Der er mange folk, de kigger bare, der er ikke nogen biler eller cykler, så kører det ind med det samme. Der er en dobbeltrettet cykelsti. Så godt spottet her. Har vi været her før? Nej. Til højre her. Rigtig godt set, så. Men lad mig stoppe helt op. Okay. Prøv at forberede din gear og det hele, og så sats på, at der er frit. Men du kører stadigvæk langsomt nok, så du er klar til at stoppe. Hvis der ikke er noget, så har du det rigtige gear, du er klar til at køre videre. Jeg ser, hvor det her med sammenflætning, når to baner bliver en. Lad os nu bare lege, at vi kommer på en vej, hvor det vores, der ophører, og den anden, den fortsætter egentlig lige nu, eller lige ud. Og der er ikke nogen linjer. Sigt over mod en rigtig vogn med det her. Sådan der. Hvad hedder det? Hvordan, hvad siger ren for sammenflætningen? Hvor linjerne slettes, skal der flettes rigtigt, og hvem må så køre først, når der de mødes jo på et tidspunkt jo. Der er jo rigtig mange folk derude, de begynder at råbe og kaste håndtegn og bum, og jeg skal komme efter jer, vi laver bare den her. Men fordi de er blevet irriteret over, at man kører ind foran snotten på dem. Men hvem har ret til at køre først? Også selvom det er os, der har vognbanen som ophører, så er det stadigvæk os, der skal køre foran de andre. Ja. Ja, til højre her. Det er rigtigt. Kan vi ikke stadig blinke på en banetrættet? Ja, godt spørgsmål, men det skal du. Nemlig var bare rigtigt, du skal til venstre. Der er mange, der placerer sig over venstre vognbanen, det skal man ikke. Der var en tavle, der er forbudt til højre. Og så er der en tavle, der er lidt unødvendig, hvis man har set den anden. Det er mega svært at se noget her. Det er så fint, det du gør der. Og ikke bare følger kritisk efter, eller ukritisk efter de andre. Vupti, anden omtagen kommer derover venstre skulder, ja. Og vi er videre i teksten. Nydeligt. Godt, baba. Sådan. Så spørger hun mig, er det her sammenflætning? Prøv at se, hvor min fod er. Den er på bremsen. Jeg vil lige have givet dig et chok. Der var du dumpet. For der er så mange, der bare kører lige ud, fordi de siger ikke, der er en sammenflætning. Der er ikke nogen tavle. Og vejen er stadig bred. Det er en meget lang sammenflætning. Men sindssygt godt spottet, mashallah. Nydeligt.